Prisen er 1.995, og er du pige, rejser din veninde med gratis. Med ungtur i Spanien møder du lokalbefolkningen på en anden måde. Der er masser af aktiviteter hver dag med spanske instruktører. Få noget fremmed kultur med ungtur. Ring 54 3x56 nu og reserver plads. Der er en gratis læbestift til de 10 første blondiner, der ringer. Du har en smukke hår. Jeg har lige været på ferie i Spanien. Drenge, det er det ville alle være min ven. Det må de gerne, jeg har ingen hjerte. Så de danser tæt og siger, at det er moderne. De piller og killer. Hjemme på hotellet bliver det vildere og vildere. Har et trick, der får pigerne til at vine. Går hår på hele kroppen, det tænder en blondine. Der hvor der ikke er hår, kan man lime. Ja, kan man lime. Pigerne glemmer sexchikane. Når de ser guldmotten, går de i vores hænde. Med guld kors og lænke er der fri bane. Der er ingen migræne. Derhjemme har jeg mig en fast fyr. Det er ham, der hedder Bent. Han er sød nok, lille blød pjok. Men han er ikke særlig. Nå jamen, det er da rart at føle sig som en kvinde for en gang skyld. Jeg forstår ikke, hvad de siger, men det lyder vildt fedt, når de snakker. Vi har et trick, der kan smelte en sokken. Går til aftenskole, dans, det er en vinteraften hobby. Alle de hedeste ord går vi op i. Dem går vi op i. Pigerne elsker, når vi siger, de er smukke. Vi kan sige det uden at grine, når vi holder øjnene lukket. Og hvis tøsen vil nøjes med at snakke, får hun en over nakken. Du har tykkende. Alle de danske mænd står og griner, når vi går i byen i forstand med gammerdiner. Men når vi skruer, er der helt andre miner. Det er det os blondiner. For vi har et trick, der gør os maskuline. Når buksen ikke strammer som en sexmaskine. Vi fylder gylde, benzolin og som buller med to bowlingkugler. De siger, at danske piger, de er nemme. Men det passer ikke spor, der er bare ingen hjemme. Der er mange, og jeg er flanke. Natten er fuld af to sjæle, ingen tanke. Hver sommer synger vi et nyt popnummer. Med en ny dum dans, det må gerne være lummert. Vi danser rundt og ligner idioter. Men det giver masser på dig. Når pigerne ser os, hækker de som kaniner. Så går hænderne i gang som rette mandoliner. Det er Tine, Nicoline, Ann-Katrine, Staffeline. Vi kan bare gå og svine.